Hej, mit navn er Mads. Jeg vil nu fremlægge min første del af Gilwell-projektet. Jeg vil først lige præsentere mig selv. Jeg er 22 år gammel. Jeg har været spejder i 16 år. Og jeg bor i Brønshøj til hverdag. Jeg har været spejder i Skege i mange år, og så er jeg senere flyttet til Herlev og blevet spejder. Til hverdag er jeg ved at uddanne mig til natur- og friluftsformidler, og er elev lige for tiden på en klatrepark ude i Valby. Så man kan sige, at min uddannelse og og det at være spejder falder meget sammen. Jeg har igennem min spejdertid rejst ud i verden og oplevet verden og mødt nye mennesker. Det har også gjort, at jeg har fået en opfattelse af at være spejder, og hvordan det er at være spejder rundt om i verden. Blandt andet, hvordan man får 35.000 mennesker til at kunne arbejde sammen og til at kunne være en del af det samme projekt, selvom man måske ikke forstår hinanden. Så det føler jeg, at det som spejderarbejdet har givet mig. Men min styrke i kredsen er nok, at jeg, som jeg siger, jeg er et naturmenneske, som er i gang med at få en uddannelse indenfor at vide en masse omkring natur og kunne forklare det videre. Så det er nok min største styrke, at jeg er interesseret i natur og friluftsliv, og jeg vil med glæde dele min glæde for naturen videre til andre. Min største udfordring er nok, at jeg ikke er så god til at planlægge min tid, og ikke er så god til at få lavet de ting, jeg skal lave ordentligt, men har en masse idéer. Så det er måske også det, der bliver min store udfordring med det her Gilwell-projekt. Gilwell bliver anset som det mest krævende kursus, man kan få inden for spejderverdenen, og det brune tørklæde, som man får, når man er Gilwell-spejder, det skaber ærefrygt og respekteret ude i verden. Men altså for mig har Gilwell-projektet altid stået som noget, som jeg en dag vil nå til, men bare ikke har kunnet finde tiden og overskud til det endnu. Altså det store projekt og det med at kunne efterlade et eftermæle til fremtiden har altid stået som en positiv ting for mig. Jeg føler, at med den nye struktur er Gilwell-kurset blevet mere overskueligt, og noget, som man kan rumme samtidig med, at man er i gang med en uddannelse, hvilket jeg ikke har følt, at Gilwell har været før. Jeg vil nok blive udfordret på det organisatoriske plan, altså blive udfordret til og presset til at skulle planlægge og tilrettelægge min tid, skulle planlægge og tilrettelægge weekender, og det er måske meget godt, fordi så får jeg styr på det, som jeg altid har set som min svaghed, at jeg har en masse idéer, og jeg har en masse idéer, jeg vil ud med, i forhold til, at jeg skal lave en weekend, eller skal holde et spejdermøde. Men det er ikke altid, at de idéer falder overens med, hvordan rammerne er. Og samtidig tror jeg også, at jeg vil igennem kurset få et netværk af kompetente mennesker, som kan hjælpe mig videre med at blive bedre organisatorisk, eller få udledet de idéer, jeg har. Nogen, som måske går rundt med de samme idéer, men stadigvæk, ligesom mig, ikke har noget netværk, der kan hjælpe dem i gang med, og hjælpe dem videre med at afvikle de aktiviteter, de gerne vil. Fordi at de måske står og selv skal gøre det hele. Jeg tror også, jeg vil blive udfordret på mine holdninger og på min indstilling til at være spejder, fordi jeg vil jo komme til at møde en masse holdninger til både hvad er vi som korps og det at være spejder, og hvordan man er spejder, og hvilke aktiviteter man laver, og hvor stor vægt man lægger på de forskellige aspekter i at være spejder i Danske Baptisters Spejderkorps. Jeg vil kunne tilføje til Gilwell-kurset min indsigt i, at jeg har arbejdet med friluftsliv, og jeg har arbejdet med teamkompetenceudvikling, og kunne bidrage med øvelser og aktiviteter, som styrker sammenholdet i grupper og styrker gruppeudviklingen. Til at jeg blev baptistspejder er jo i bund og grund, at det var det, der var tættest på. Altså jeg kommer ikke fra en religiøs opvækst. Jeg kommer fra en familie, som er protestantisk, men ikke har dyrket religion
et særligt højt plan, men at jeg har igennem spejderkorpset fundet ud af, at jeg egentlig føler mig meget godt tilpas i baptisme som religion. Men jeg synes ikke, at det vigtigste i at være spejder er det religiøse. Jeg synes, det vigtigste, det skal være det gode spejderarbejde. Fordi hvis det primære bliver det religiøse, så vil vi også skræmme en stor del af de potentielle spejdere væk. Men ikke at jeg siger, at det ikke er vigtigt med det religiøse aspekt. Jeg synes, man skal finde en gylden middelvej imellem det religiøse aspekt, som det er at være baptistspejder, og så det at være gode spejdere, fordi det gode spejderarbejde, vil jeg sige, kommer før religion, fordi det vigtigste i at være spejder, er det gode spejderarbejde. Og det gode spejderarbejde er med til at danne fremtidens mennesker, og er med til at danne fremtidens ledere, og altså være med til at give folk nogle muligheder for at komme frem i verden. Det synes jeg er det vigtigste. Sådan som det danske system er strukket sammen, så er der ikke mulighed for at man kan lave et tværkorpsligt samarbejde. Jeg vil foreslå, at vi bandt hele systemet af korps op og fandt ud af en helt ny model, måske til udgangspunkt i den svenske model, fordi at jeg kan ikke se, hvorfor at vi skal have 5 fuldstændig fungerende korps, men som har en kæmpe organisation, som er ens i forhold til de 5 korps. Altså, der sidder en bestyrelse, og medlemmerne har den største indflydelse. Der sidder en spejderleder, som står for den daglige ledelse sammen med bestyrelsen, men bestyrelsen har ikke nogen reel magt, fordi at det hele skal på demokratisk vis styres igennem førerstævne, eller årsmøder, eller landsmøder. De 5 danske spejderkorps kunne lige så godt slå sig sammen til et spejderkorps, som man har set i Sverige. Så kan man flytte fokus fra at skulle bære de tunge administrative opgaver til at lave det gode spejderarbejde. Fordi det gode spejderarbejde, det er jo det, som vi alle sammen kæmper for at lave. Det er jo det er den samme gruppe mennesker, vi kæmper om. De samme spejder, vi alle sammen gerne vil have. Jeg synes, der er noget stort skridt i forhold til at kunne samarbejde. Nu har vi haft spejdernes lejr, som gik rigtig fint. Til sommer kommer der det første tværkorpslige kursus klart, som rent faktisk er planlagt og afvikles af folk fra de 5 spejderkorps i Danmark. Og det synes jeg klart, altså nu står vi i 2020, vi har haft klart kurset, som har kørt i 6 år nu, og vi har haft 2 lejre, og det har fungeret fint. Altså vi har i de sidste 100 år kunnet sende folk ud i verden og være spejdere sammen, og det har ikke skabt nogen problemer. Og vi har endda kunne holde store internationale lejre sammen, uden det skabte problemer. Jeg tror, der hvor vi er gået galt, det er, at vi har forviklet os ind i noget, dem og os. Der er ikke noget, der hedder dem og os, fordi på international plan er vi jo alle sammen det samme korps. Vi er alle sammen under drengespejderne i Danmark. Jeg vil sige, at vi skal gå tilbage til fokus i 2011, hvor der kom et koncept på banen, der hed tidsrøvere eller tidsgivere. Altså hvad giver og hvad tager? Hvad giver os energi? Vi skal beholde de opgaver, der giver os energi. Vi skal beholde det, der giver os energi. Og det, som dræner os for energi, det skal vi se, om vi kan bære på tværkorpsligt plan. Fordi altså de tunge opgaver burde ligge på de 5 korps, fordi med de 5 korps er vi omkring 40.000 mennesker til at bære de store opgaver, altså potentielt 40.000 medlemmer, der kan bære opgaverne, i stedet for at vi er lige omkring 1000 medlemmer, der skal bære opgaverne. Så det vil jeg sige, det vil give stor mening for mig.
Og en måde, altså, vi må også til at finde en gylden middelvej imellem det, lige præcis det der, dem og os. Fordi vi bliver set på, har jeg lagt mærke til, når jeg har været ude på internationale spejder-ting, og været ude på internationale ture, og tværkorpslige ture, at vi bliver set på som de hellige, og altså, at der er sådan en kløft imellem at have en religiøs tilknytning og ikke have en religiøs tilknytning. Og det er måske en kløft, som skal udviskes. Jeg vil ikke sige, at vi skal give afkald på religion, og jeg vil heller ikke sige, at DDS'erne, som er det største spejderkorps i Danmark, som har et decideret formål om ikke at have taget stilling til religion, heller ikke skal give afkald på, at de ikke har nogen holdning til religion. Men en gylden middelvej, hvor vi stadig ikke har en holdning til religion, men hvor der også er plads til ikke at have en holdning til religion, det tror jeg virkelig er det vigtigste for, at vi skal have et fælles spejderkorps. Det er jo, altså, fordi vi kæmper jo alle sammen, som jeg siger, for de samme spejdere, så hvorfor ikke slå os sammen, så at det hele bliver meget bedre. Jeg har taget udgangspunkt i to bekendte, Sissel og Karl, som jeg simpelthen har spurgt ind til, hvad tænker de omkring spejdere, og hvad er deres tanker omkring folk, som dyrker spejdere som hobby. Og jeg har fået to forskellige svar, godt nok fra to forskellige aldersgrupper, men når man går tilbage til samme aldersgruppe, Karl er lidt ældre end Sissel, men da Karl var på Sissels alder, der havde han opfattelsen af, at spejdere er nogle nørder og nogle deciderede mennesker, som er virkelig kedelige. Men hans syn har ændret sig, fordi han har begyndt at møde folk, som er spejdere, og Sissel, som er vokset op med venner, der er spejdere, og har fået sådan et indblik i det, har egentlig en positiv holdning til det. Så generelt er samfundsforholdningen positiv. Noget af det, der går igen fra dem begge to, er, at de snakker om sammenhold, de snakker om hygge, de snakker om, at man er ude i naturen, og man lærer, hvordan man skal begære sig i naturen, og hvordan man skal passe på naturen. Og det synes jeg er noget af det vigtigste. Og det der med at kunne løse opgaver bliver også nævnt. Det der med at finde løsninger og løse konflikter, det er noget af det, som jeg ser som essensen af at være spejder. Det der med at kunne klare sig selv. Når man kigger ud på verdensplan, så er WASM jo også verdens største ikke statslige organisation, altså ikke verdens største NGO. Og det kommer jo til syne ved, at vi for eksempel deltager i COP15, og det sted er i mange, altså på politisk plan er vi engageret i vores samfund, og hvis vi kigger ud, så er der også kommet en tendens de sidste par år til, at der er mange ud fra erhvervslivet og på det politiske plan, der har valgt at sige, der har valgt at støtte op omkring spejderne i Danmark, altså som har valgt at støtte op omkring at sige, at de synes, det er godt, det arbejde vi gør, og det er godt, at vi giver nogle unge nogle muligheder for at udvikle sig. Vi giver nogle unge muligheden for at blive de næste politikere eller store erhvervsfolk. Så det er rigtig velanset ude i verden, altså i samfundet, at være